Nej, vi kører bare. Du kan bare sætte os i gang, så kører vi. De kommer nok også til at stoppe op og vente lidt på hinanden og sådan noget. Det må vi gerne. Det er helt op til jer selv. Nå, den der, den er i hvert fald lige drejen. Sådan nok. Det er sådan, sådan lidt semiskævt nu. Er det bedre? Ja, så er det bedre. Og du sidder og filmer, du sidder det hele med benpladsen og sådan noget? Ja, altså jeg har justeret sæde. Åh, du har det også. Okay. Nå, så kan jeg bare sætte det i gang. Ja. Hvis du bare trykker lidt på speederen. Yes. Så får jeg dig i gang. Thank you.
Hvad sagde du, en god tid var 27 eller hvad? Det er omkring 26. Det må jeg da sige, det var. Ej, den 12'er der er noget bedre end den anden. Så det er godkendt, eller? Ja, nu du har ugens bedst. Jeg er bedre faktisk. Ja, lad mig prøve. Du har smidt op på andenpladsen i de bedste tider, det er 28, den bedste. Det er en eller anden kold, og hvad en kold aften. Nå? Og hvad vejer Nikolaj? Jeg kender ham ikke. Han vejer nok ikke noget, men hvis det er januar, så er det også ja, noget bedre. Ja, hvis det er januar, så er det noget bedre end det nu. I januar, der vidste vi slet ikke, der lå en bane. Ej, de kører en del. Ja, det kan jeg se. Ja. Det er meget tydeligt at se. Det er ikke første gang, at... Hvis det der har været første gang, så skulle måske begynde noget før. Og hvor er det her? Altså, jeg vil sige, vi har halvt om halvt gang, vi lige kan have andet godt. Jeg håber, at vi gør nok, at der er karriere, når man tjener på det. Det er noget, vi selv besætter for, ikke? Men vi kører rigtig meget, og ja, kører sådan 30 timer slemang og 24 timer slemang i Spanien, i Italien og Frankrig. Og... Når i go-karts? Ja, det lyder sgu perfekt. Det er Sony World Series. De kører i Sony Kart. Ja, kører man? Ja, alle steder, der har Sony Kart, de kører jo en del af det der Sony World Series. Og så holder de nogle events, der er en sindssyg værd.